Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal I se en neglelak-video. Ja, vi har ikke lagt på den her hold. Men det er en negle-video, som jeg har lavet med min veninde Mie. Fordi hun er ordentligt syg til at lægge neglelak. Ikke noget der. Og ja, så tænkte vi, at hvorfor filmer vi ikke bare en neglevideo? Og så filmede vi så en neglevideo, og så har vi så lagt stemme over klippene. Og det skiftede sig til at sige, så ja. Det er, jeg tror det hedder Feed Me eller sådan noget, ja. Only nice. Men det er egentlig bare sådan nogle forskellige neglelooks, hvor vi laver det sådan på én finger, og så er der sådan forskellige. Og kan du selvfølgelig lave sådan, for eksempel er der den her super søde pingvin. Og så kan du for eksempel lave den på alle neglene, når du så har set videoen. Men ja, lad os egentlig bare se at komme i gang. Jeg var med at lægge noget hvid neglelak på alle neglene, så vi bare får sådan en base ting. Så tager vi en mørkerød på og laver en trappe. Så tager vi en lidt grålig farve ting, og så tager vi og putter det på papiret, og så tager vi sådan en tændstik-lignende ting, og laver sådan en ballonhoved, ja, ligesom ses på videoen. Ja. Så tager vi den mørkerøde igen og putter på tændstikken, og så laver vi ballonsnor. Så tager vi en lidt turkisfarve og putter på papiret og tager på tændstikken, og så laver vi sådan nogle skyer rundt om ballonen. Og jeg undskylder meget for, at Mies hår kommer lidt for meget ind i billedet, men ja, jeg håber, at vi alle sammen overlever. Så tager vi den grå farve og laver en lidt mindre trappe. Så tager vi en lyserød og den mørkerøde farve igen og laver 2 ballonhoveder, som er lidt mindre end den anden i siderne. Så tager vi den grå og laver ballonsnorene og gør sådan, så de møder hinanden nede i bunden. Så tager vi en blå farve og putter på tændstikken igen, og så laver vi sådan nogle skyer rundt om ballonerne. Så tager vi den lyserøde og laver nogle endnu mindre trapper. Så tager vi en lyserød farve og putter på papiret, og så tager vi en tandstik, og så laver vi sådan noget splasher-agtigt noget i hjørnet af neglen. Så tager vi en mørkrød og laver det samme op i det andet hjørne af neglen. Så tager vi en sort og maler ligesom ned, bare ikke fra toppen, men lidt længere ned end på toppen af neglen. Så putter vi bare topcoat på alle neglene, undtagen lillefingeren. Så tager vi en hvid neglelak og maler lidt længere ned end den sorte. Vi glemte lidt at filme det, men vi har bare dottet 2 øjne på med den der tændstik med en hvid maling eller neglelak. Så tager vi den orange og laver et lille næb med tændstikken. Så slutter vi til sidst af med at tage den sorte neglelak og dutter 2 sorte profiler på pingvinen. Det var alt for den her video. Jeg håber super meget, I kunne lide den. Det skallede af, så jeg rev det af, fordi det så lidt underligt ud. Så jeg kan ikke rigtig vise resultatet, men jeg kan vise pingvinen. Og den her ser nogenlunde sådan ud. Det var meget undskyld, fordi at vi filmede det i lørdags. Og i dag er det mandag, så det har nået at krasse lidt af. Men det kommer selvfølgelig an på, hvilket type af neglelak du bruger, fordi at der er nogle som sådan, forsvinder hurtigere end andre. Ja, men det er egentlig bare lidt inspiration til, hvis du godt vil have lidt fancy negle, lidt anderledes negle. Rigtig nemt, synes jeg og Mie. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du gad hjælpe mig, Mie. Ja, og så må du meget gerne like den, hvis du kunne lide den, og kommentere, hvis du har nogle spørgsmål eller noget, vi kan gøre bedre. Og så abonner, hvis du vil se mere til mig og Emilie. Og så vil jeg gerne følge mig på Instagram, hvis du har lyst.
Og så er der ikke mere at sige, vi selvfølgelig snart ses igen.